To unge uden bolig til unge mænd drømmer om et ungdomshus. For cirka 3 uger siden var et hus i Odense besat. De fleste har vel hørt om besætternes drøm om at få et ungdomshus. Vi snakker med to af besætterne for at finde ud af, hvad de er for nogen og hvilke holdninger de har. Det startede med, at der var et rygte om lige nede fabrikken Bota stod tom, og nogen havde, og at ejeren havde foreslået, at der skulle laves ungdomslejligheder der, og kommunen havde afvist det. Og så stod fabrikken fortsat tom, og det havde den gjort siden 1991. Der er mange folk i vore dage, der synes, at det hele det skal serveres på et sølvfad, ikke? Altså, men altså, når man så kan få samlet en gruppe mennesker, ikke, så vi kan gå ud og lave noget selv, ikke? Altså, så synes jeg da også, at det er en fin ting. Og hvis vi en dag får et ungdomshus, så vil jeg da nok være en af de første til at bruge det. Altså. Lørdag den 13. juni blev fabrikken Bota på Sofie Brevensvej besat. Blandt besætterne finder vi Nana og Tune. Jamen, jeg ved ikke, hvordan jeg betragter mig selv. Det kommer an på, hvor jeg er henne, så kan folk godt putte mig lidt i nogle kasser, synes jeg. Eller jeg tror måske, det er en tendens, der er generelt at putte folk i kasser. Men når jeg for eksempel er på universitetet, eller det er kollegiet, hvor jeg bor, så spørger folk sådan lidt, jamen, er du autonom og sådan noget. Men jeg synes for eksempel ikke, jeg ser særlig autonom ud, så jeg ved ikke rigtig, om jeg er sådan autonom sådan af livsstil eller... Nej, jeg betragter ikke mig selv som autonom, men jeg betragter mig da som venstreorienteret i kraft af, at hvad skal man sige, at jeg går ind for i hvert fald mest venstreorienteret snak, hvis man kan sige det på den måde. Ja, det er meget svært, ikke, fordi at mange ting kan man være enig i, mange ting kan man være uenig i, ikke? Altså. Men altså generelt jo venstreorienteret, det vil jeg godt kalde mig selv, men autonom, det er noget andre kalder mig. Og modsat, så hvis jeg er i politiske kredse, så kan folk godt have en opfattelse af, at jeg måske er en lidt tør bogorm, fordi jeg går på universitetet og sådan. Og de måske ikke selv kender så meget til at læse på universitetet. Så, men jeg har ikke rigtig nogen opfattelse af mig selv. Og altså, autonomen, det ser jeg som noget positivt, ikke? Altså, men man har fået et negativt billede af det i medierne, ergo så er det et negativt ord, ikke? Altså, det tror jeg også, man kan sådan lidt drage af den konklusion, når folk, der råber autosvin efter en, så tager jeg det også lidt negativt. Har tid til det her? Jeg har ikke før været besætter, men har lavet politisk arbejde, siden jeg var 14, og nu er jeg 22, så det er efterhånden mange år. Men det politiske arbejde, som jeg har lavet, har været meget aktionspræget. Altså, det har ikke været så meget sådan med møder og altså ikke sådan decideret traditionelt ungdomspartipolitisk arbejde eller sådan noget, men mere sådan aktionspræget, ikke? Jeg er med i noget, der hedder FAF, Fynske Antifascister. Og det er jo, hvad skal man sige, det er ikke nogen politisk gruppe i den forstand. Det er en aktionsgruppe, som laver nogle politiske aktiviteter og nogle sociale aktiviteter, ikke? Som, altså, man kan sige, det er ikke en decideret venstrefløjsgruppe. Det er sådan set bare folk, der har lyst til at lave noget politisk arbejde, ikke? Vi laver mange forskellige aktioner. Og det er det, der holder FAF i gang. Vi holder møder, og vi prøver hele tiden på at få en større politisk debat. Vi vil gerne til at have nogle oplæg og sådan noget, sådan at der bliver nogle ting, vi kan diskutere, så det hele ikke er ud på gaden at lave aktioner. Og det skal der skal blive ved med at være de aktioner. Men der skal også være et politisk indhold. Altså, selvom det var ikke FAF, der besat Bota, vel? Men altså, sådan set, jeg vil sige, faktisk halvdelen af dem, der var med deroppe, ikke? Det var sådan set folk fra FAF, ikke? Så det er alligevel, det er en meget stor gruppe. Det er faktisk en ret stor del af initiativet i Odense, ikke? Fabrikken Bota var besat i lidt over en måned. Kommunen virkede venligt indstillet, men gav aldrig nogen enlige løfter. Da det samtidig blev koldere i vejret, og man stadig ikke havde hverken vand eller strøm, besluttede besætterne at forlade Bota, da den blev købt for at blive sat i stand. Men et eller andet sted i Odense er der stadig en gruppe unge, der savner et ungdomshus eller et alternativt sted at være.
det har været fredeligt og en hyggelig besættelse, hvis man kan sige sådan, med kontakt til naboer og sådan. Så det har været sådan meget positiv besættelse, synes jeg. Og det har været kendetegnende for folk, der har været deroppe, og for den måde samarbejde har været på. Men det hele drejer sig jo i bund og grund om, at der er et behov for et ungdomshus. Drømmen om et ungdomshus er jo lige så gammel som ungdomsoprøret, hvis man kan sige det på den måde. Men altså det er jo efterhånden sjældent, at man kan... Altså folk, de er sgu så, hvad skal man sige... Altså, ja, hvad skal man kalde det? Der er mange folk i vores dag, der synes, at det hele, det skal serveres på et sølvfad, ikke? Altså... Men altså når man så kan få samlet en gruppe mennesker, ikke, så vi kan gå ud og lave noget selv, ikke, altså, så synes jeg da også, at det er en fin ting. Og hvis vi en dag får et ungdomshus, så vil jeg da nok være en af de første til at bruge det i hvert fald. Det var alt for Subterwave for denne gang. Vi vender tilbage igen søndag den 23. med flere indslag i en lidt længere udgave. På gensyn.